Velkommen til dagens lodtrækning mod Skrødsens udvalgte UEFA-opgør, hvor vi har forsvarsspilleren først i kategorien. Og vi trækker kugle nummer 1, som hele problemer, men vi får den op. Og første navn er Oliver Abildgaard Kortes. Han starter altså i første kæde, og så skal vi finde hans forsvarsmarker. Kugle nummer 2 indeholder Rasmus Arndt Pizza-sæk. Okay. Nummer 3 og kæde nummer 2, det vil blive Chris Jørgensen. Og rent kosmetisk årsager, så trækker vi selvfølgelig også den sidste kugle ud af bowlen. Så den indeholder selvfølgelig Oliver Abildgaard. Og nu kører vi så videre med midtbanespillerne, hvor vi har 6 personer i bowlen. Og første spiller til kæde 1 er Jonas Sjælt Arnesen. Og til forskel fra forsvaret, så skifter vi så det her kæde 1 og kæde 2 nu. Så trækker vi første spiller til kæde 2. Og det er ingen andre end Patrick Ingeholm Hansen. Og nummer 2 spiller til kæde 2. Det bliver Mads Drogekær. Anden spiller til kæde 2. Det bliver Benjamin Clausen. Tredje og sidste spiller til kæde 1. Det bliver afgjort nu. Christoffer Wallin. Og sidste spiller til kæde 2 er selvfølgelig Tobias Tofte. På grund af Kim Krabbes afbud, desværre, så kommer Mathias Koldby og Alex Hjort til at deles om målmand og angriberposten. Det vil sige, at de spiller en halvleg hver. Nu skal vi finde ud af, hvem der spiller første halvleg som målmand. Og første halvleg det bliver Mathias Koldby. Selvom spændingen nok allerede er udløst, så trækker vi lige for en sikkerheds skyld det sidste æg. Og det er Alex Hjort.